Andreas, hvad laver vi? Okay, det der skal ske nu, det er Lasse, han skal finde fragmenter af sin Assassin's Creed Codex Edition. Der er lagt rundt i huset. Og lad skattejagten begynde. Seriøst, har I glemt? Det der skal ske nu, det er, at vi følger Lasse i hans færd. Jeg tror, han har fundet noget. Hvor meget har I gemt? Han mangler alt inventar der. Kom videre. Jamen, er det hele huset, eller kun kælderen? Jeg vil gå så langsomt at sige, at den går op ad trapperne. Og Det er hvad vi har fundet til videre. Very exciting shit. Han har fundet låget. Nu mangler han alt inventar. Ja. Jeg kan ikke sige noget her. Ja, specielt. A clue. It's the cards. Can you please show us what you have found? The cards. It's very important. Har du en kommentar til denne skattejagt? gør det udmærket. Okay. Endnu. The Holy Codex book. Så ros. Skal jeg gå med? Endnu en ting. En hellig skattejagt. Hvad er det for en mærkelig lyd? Jeg kan høre noget. Endnu en ting her. Et brev. Hvad er det for en mærkelig lyd? Finde svaret. Og på trappen. Hvad er det? Ah! Den skrækning af en padde. Tror du går den rigtige vej? Jeg tvivler. Han må have min ting. Godt. Hvor er han? Padden. Han gemmer sig. Den er trængt Hvor op er tingene? Hvor er tingene? Hvor er tingene? Hvor er tingene? Hvor er de? Hvor er de? De lille afskub, kom her. Hvor er tingene? Endnu en ting. Game soundtrack. Endnu en ting derovre. Korset. Det her, er det noget? Spille! Det er Linus trailer. Hvordan fanden faldt det ud derfra? Hvad fanden? Jeg skal flere ting. Nej. Hvor er det? Det er det hemmelige afskum. Fortæl mig det. Hvor er de sidste ting? Hvor er spillet? Du ved det godt. Du ved det godt. Sig det. Sig det. Sig det. Altså en gissel. Hvor er det? Hvor er det? Det er Master Andreas. Hvor er det? Jeg har som gissel. Jeg tager en brødkniv. Værsgo, kom på. Hvad fanden? Skjold Nutella til 29 i Bordershop. Hvad fanden er gisslet væk? Fang ham! Hvor er gisslet? Så var jeg givet. Hvad laver man? Du laver en ting. Det er trailer igen. Skal vi ikke tage det? Gå hen til Morten. Gå hen til Morten. Stop. Stop, Morten. Nej. Nej, Lukas. Nej. Nej, ikke gå en kammer. Nej. What the fuck is this? Nej. Jeg går og hjælper ham. Nej, han er nede.